Kan så lige op det derfra, du. Hello. Kan du flytte dig? Nej, jeg kan jo ikke slå dem anden så. Hvad laver du? Det er også meget godt, at du kan. Du kan godt have plads til at lave en. Så kommer jeg ind, Så må jeg tage tilbage og op. Hvis nu jeg kommer over og tager dig. Fej. Det skal du. Hvad gør man? Man går ind i midten, og så siger man... Så man tager. Jeg bliver tyr. Så er du tilbage igen. Ja. Tilbage igen. Det er rigtigt. Det var lige ved at tyren sig ud. Man skal skynde sig tilbage.